What's the leg chip for? Can you see that I'm sorry there? It's not to the point that I would have to be a high. Can you feel how the killer coming to tell me that I'm going to be dead? I dag jeg var skadet til politiet, men i dag var jeg har ikke været her, så det var flere år, siden jeg fik ud i centret, og så er jeg god i Italien. Skal jeg have været der, så jeg har ikke fik noget. Når jeg går der, så vil jeg lige starte forfra. Sætten er det. Og de sender i klodskøm, indtil de købte der billet, og så går de hjem. It will take 2 months to start your asylum procedure. That means all winter outside, okay? Jeg vil ikke sove på gaden, man. Næsten hver dag om natten, når jeg sover i mit drømme, jeg går til Danmark om natten. Vi tager mig sammen med mine venner og griner, og så er sådan en veninde, og så laver sjov og sådan. Jeg sådan, jeg penser ikke, jeg sådan italiano, det næsten, og så. Que cazzo, du? Du fisk nænte. Jeg kapito adesso. Jeg forstår du.